Velkommen til. Det er André fra basketkort.dk. Jeg har fået en ny, købt en ny Charizard. V-Max. En lille ny drage her. Jeg har hentet den i Næstved. Super fin sælger. Tak for det. Kortet har vundet en auktion. Derfor er den ikke pakket ind eller noget, fordi jeg sjov nok hentede den. Jeg vil lige vise den en gang. Dejligt med toploader og det hele her. Og det er faktisk skide smart med dem, der smider sådan en lille en her, som de kan hive den op af toploaderen. Det skal jeg selv lige prøve at praktisere lidt. Kortet her. Umiddelbart en rigtig fin centrering. Skal vi lige prøve at tjekke det ud? Eller fin. Ja. Den kunne godt være lidt tykkere herover måske. Bredere hedder det. Kortet her. Kortet. Bum. Men fint kort. Det her, det er nummer, hvis jeg ikke tager helt fejl derude, og det skulle ikke få at lyve, det er nummer 25 i rækken af Raw, og så har jeg to PSA 10 på vej hjem fra USA. De skulle gerne komme en gang næste uge, og der laver jeg selvfølgelig også en åbningsvideo. Men ny sleeve, toploader her. Bum. Der. Og en lille teambag. Så nummer 25 i Raw, altså ikke graded, af de her små drager her. Så er der lidt at sende ind til grading, når den engang er i år eller næste år, eller hvornår jeg beslutter mig for at sende ind. Så rigtig fint kort. Tak for det, sælger, og sig til derude, hvis der er nogen, der har flere af dem her til salg. Jeg skal nok købe den, hvis vi kan finde ud af en god pris, må jeg sige. Så det var alt herfra. Nummer 25 i rækken. Bravo, V-Max. Vi ses derude. André fra basketkort.dk. Hej.